Det er tirsdag den 4. maj. Her klokken 9 sejler hurtigfærgen Lilleøer fra Dok 1 direkte til Sælvig på Samsø. Nu er det første tur for Aarhus, vi skal til nu her. Det er jo rigtig, rigtig spændende. Vi fik en hurtig rundvisning af færgedirektør Carsten Kruse. Vi er jo på hoveddækket nu her. Ellers så er det jo rigtig dejlige sæder med borde til, og de borde, der ikke har... Eller de stole, der ikke har borde, de har sådan nogle klapsæder. Kommer vi op foran i færgen, der har vi plads til bagagen, så når man kommer ind her af dørene, så kan man lægge sin store bagage her. Vi kan både have cykler ude foran, og vi kan have cykler hernede bagi. Og kajakker for eksempel, og kanoer og sådan noget, jamen det kan man faktisk have ude foran. Det tager en time herfra, direkte fra Aarhus i Erdager, så til Samsø. Så det går jo hurtigt. Vi sejler lidt over 50 km i timen hele vejen over. Det der er fordelen med den her færge, det er, at den er helt nybygget jo. Og den er bygget i en rigtig, rigtig god kvalitet. Og det er nogle rigtig gode komponenter, vi har valgt til færgen. Motorer, gearkasser og samlekvaliteten er også rigtig god. Gode sæder og sådan ting. Så det er en god komfort. Og det vil man også opleve, når man sejler med den. Og så har vi også installeret sådan et stabilitetssystem i færgen. Sådan at når den sejler i for eksempel en dag som i dag, hvor der er lidt bølger på vandet, jamen så ligger den roligt, når man sejler. Der vil være op til 10 enkelte afgange om dagen. Lige i øjeblikket her, der sejler vi 4 gange fra hver side, altså 8 afgange i alt. Og når vi så kommer ind i sommerferien, så begynder vi så at sejle 5 afgange om dagen. Her ses slæbebåden Jakob, som ønsker Lilleøer en god sejlads til Samsø.